I København, så er der nogen i stedet, der er fattige, og så er der nogen, der er, der er rige. Hvis du kigger på Østerbro, hvis du ikke har to indtægter, så er der ikke mulighed, at du kunne bo her i, på Østerbro. Det vil sige, at vi skal bygge boliger, lejeboliger, som er billige, og det er virkelig, det kan vi godt, hvis vi vil. Men vi skal også tænke på dem, der har ikke så meget indtægter, og det kan jo ramme alle mennesker. Nogle har arbejde, men du kan miste i morgen. Det kan du aldrig vide. Jeg kan miste, alle kan miste deres arbejde. Ikke? Så derfor vi er nødt til at tænke på hinanden. Jeg synes, vi skal kæmpe sammen, og altså Enhedslisten, synes jeg, vi repræsenterer meget gode ting i forhold til fattigdom og lighed i København. Vi har jo nogen, der er hjemmeløse, vi har nogen, der har mindre ressourcer, nogen, der har ikke nogen indtægter, og det synes jeg også, det har ret til at kunne bo også på Østerbro. Men stationerne fungerer også godt, skolerne fungerer også godt, men vi skal forbedre, synes jeg. Børn, det er dem, der skal videre til næste generation, og jeg synes, vi skal bruge. Hvis Østerbro har brug for noget, så er det det. Der bor mange børn, og vi må hjælpe i forhold til deres skolegang og institutionerne. Der skal ikke være sådan, institutionerne skal være tryghed og skal have rammer. Og vi skal have også flere personale, synes jeg.